Jeg har set regnskabet. Det er jo lidt som at se ind i djævelens røvhul. Banken lukker, hvis vi ikke gør et eller andet. Hvis vi skal redde fabrikken, så er vi nødt til at tænke noget nyt. At når man ser en tyk, så tænker man, hold da op. Hvad hvis vi laver en slankekage? Hvad fanden snakker hun om der? Er du okay? En kage er ikke bare en kage. En kage er identitet. Den kan fortælle dig, hvem du er. Og hvem er du? Det er en god bær, ja. Det er det eneste, jeg kan. Denne her kage er en slags fusion mellem Mellemøsten og Danmark. Og ja, den federe. Det er sign-up, der er bakkage. Hvad er det, der foregår her? Det er vigtigt, at vi ikke siger dem om dem. Hvad skal vi så sige? Os. Og også os. Os. Og også os. Hvad fanden er det, der foregår? Så skal hun til at komme ind i vores lille familie, eller hvad? Den er 100% halal. Tak, sign-up. Ja. Niels, du er nødt til at gøre det. Bankdirektøren kommer også. Han kan ikke drive fabrikken uden mig. Så hvis du bare skriver under. Er du omskåret? Jeg er jo kommet til CEO. I min fabrik.